SpongeBob SquarePants. So much for you. Who lives in the pineapple? SpongeBob SquarePants. Will you get pink? Yeah. Nå, stiller jeg mig lige her. You won't live to see your world destroyed. Deco Ezreal. I ain't scared of you, Hecarim. I just hate to put a good horse down. Undskyld. Det var meget alting der. Det var der, hvor jeg skulle have skrevet, you underestimate my power. Solution. Så hørte du godt, hvad Lucian sagde til Hagrid? Nej. I didn't like your Hagrid, but I don't like to put two good hosts down. Lige de begge tvivl. Og du går efter Mias. Nej, jeg gør ikke. Jeg går faktisk efter at ramme den. Det går bare ikke særlig godt. Så jeg fik ham. Ah, men holy shit, altså. Ja, Timo han counter dig rimelig voldsomt. Nej, egentlig ikke, men altså. Kan han sgu da. Du kan ikke ramme med dit basic. Det kan han heller ikke for dig. Hvad går du egentlig? Det ved jeg ikke endnu. Kunne du godt overveje. Hvad er det så, der skader mest? W. Hvis jeg gør det. Okay. Hvad så gør jeg det? Kom så, gå i rage mode. Gør det nu bare for helvede. Jeg kan sgu da ikke. Jeg er ikke nok. Du gjorde mig forvirret. Vidste du ikke, hvordan man spiller gnar, eller hvad? Jo, men du gjorde mig sgu da forvirret. Gør det nu. Gør hvad? Jeg ram med et Q, og så brug dit E, så altså... Hvor fanden, man? Det kunne være mange ting. Nej, det kunne være, at du skal ramme med et Q og brug dit E. Ja, men når du siger, gør det nu, det kan sgu da være mange ting. Au. Right, jeg tror jeg starter min ninja tabby. Tror vi har glemt at trykke record. Ups. Sådan der. Så er vi i gang. Så har jeg også recordingen med. Det er jo nok også meget tabby. Jeg kan ikke gøre noget. Du kan ikke gøre noget med mig. Det var meget godt. Prøv bare at få fat i ham. Nå, jeg går AP så. Det var meget skade, han gjorde. Ja. Men så bliver du bare fucked, når du går i den der lukke der. Ja, det kan godt være, at jeg skal gå af det alligevel. Ja. Nice. No. Yeah. Nej, jeg går AP, jeg går AP. I am beyond death.
AP er sgu nok det bedste. Oh shit. Hvad er det igen? Hvad? Ja, det gør jeg bare. Ja, det gør jeg bare. Ja. Their souls beg for release. Du plejer at gå ind? Hell yeah. Aktion W. Okay. Jeg kan ikke ramme. Nej, men du brugte jeg jo heller ikke. Du ved, jeg brugte jo heller ikke mit Q, men du skubbede dem jo langt væk, så jeg ikke kunne damage dem så meget. War is what? Det skulle da ikke et svar. Hvorfor skulle den herind, fordi den var der? What? Så spurgte du lige, hvor den skulle hen, og så svarede hun, fordi den er der. Fordi den var der. Nå, okay. Jeg troede, det var sådan, du ved. Hvorfor skal den ligge her? Fordi nu er den der. Det var bare sådan noget. Det skulle da ikke et svar. Shadow approaches. Ja. Se hvor jeg er tegn. Jeg har skudt dig særlig hurtigt. Nå, ultimate. Du skal ultimate. Ja. Jeg er næsten rabidons. Det er jo det, du skal starte med. Du skal starte med at attack me. Ja, men jeg havde lyst til rabidons. Okay, så skifter jeg bare lige om til noget andet. Så køber jeg en Azure Stealth. Så har jeg bare to Needless Large Rods. NEJ! NEJ, MY NEJ! Det var et epic moment. I do not rest. I'm on the way. Yes, please. Save me, daddy. Ej, okay, det lød bare klamt. Prøv lige at lade være. Det sagde jeg ikke. Synes jeg lige, du skal holde din fucking kæft. Okay, jeg holder min kæft. Sådan der, var det bedre. Du må ikke holde på din kæft, du skal holde din kæft. Jeg holder min kæft. Jeg holder den op. Ellers så ligger den jo bare hernede. Ikke? Jeg vil også have en lille kollega, at din kæve, den snart lå hernede, ikke? Ej, hvor vi kan så høre på. Bedste recording nogensinde. To spasser, der prøver at snakke. Af for helvede, Timo. Af for helvede, Timo. Se, jeg greb den. Nå, det var ikke meningen. Ja, du tager sgu gerne en tagerskud. Hvordan kommer man hurtigst muligt af det her? Nå, jeg lige skal lige få det der. Så. Brug det i dag. Tror du noget mere HP efter at bage en. Så skal du også bruge dit Q. Det er meget bedre. Ej. Ja, du skal også lige. Okay, jeg gik efter Timo. Det var en dårlig beslutning. Jeg gik efter Timo. Det var en dårlig beslutning. Philip? Ja? Har du trykket alle de fire? Nej. Okay. Jeg skal lige være sikker. I am beyond death. Don't cry, loser.
Altså, hvorfor, hvad er det her for en loot? Fucking bitch. Fucking maxer sit Q og kun går efter at bruge sit Q. Ha! Timo's lorteshue. Man kan lige ramme med det. Okay, tak. Køb, det går ikke lige frem særlig godt, det her. Og hvad skal jeg gøre det? Dræb! Så ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. For jeg kan heller ikke. Jeg rammer ham! Du kan godt få ham! Du kan ikke få ham. Okay, lad mig heal, Okay, jeg er død. Jeg er måske ikke død! Det er bare mig, der er pissegans at høre på, at han siger løb. Hvem? Okay, hvis du siger hvem, så har vi ikke engang lagt mig. Så er det bare dig, der er død. Nå, nej, jeg... Nå, vent lidt. Jeg er selv blevet ved. Jeg muted ham efter første gang. Altså, et, man spiller set. To, man skriver fucking loser. Det er simpelthen, altså... Jeg fik ham! Jeg fik ham, Philip! Jeg fik 1000 guld for det der. Det var genialt. Hvad fanden giver mere attack speed? Nå, så køber jeg også lige en Rabidon. Så har jeg både en Nash's Tooth og en Rabidon. Why not? Talon han bliver, eller Zed han bliver legit blue. Jeg træder, jeg hører på ham. Alle er bare enige med mig, for at se. Yeah, to be fair. I know, right? Don't care, don't cry, stå op bare. Ted thinks he's... He is faker. Undskyld. Er han fedt selvfølgelig? Ja, okay, det er han fuldstændig. Skal vi gå ind i ham? Og få ham? Det kan vi ikke. Nej, okay, der kommer to. Kom. Jump away! Go on, Talon, one shot him! Du kan ikke one shot him. Philip, du skal ikke... Jeg overlever! Så du, hvor lidt liv jeg havde? Ti liv er en drøm. Shut the fuck up. Oh my god, jeg var så tæt på one shot. Best yeah! One more. Gives a 3 shot. Yeah.
Nej, så tæt på. Du skal ikke kigge i chatten. Nå, der kom ikke en kommentar fra ham. Nå, det var da sjovt. Hvorfor må den? His feelings just got hurt. So fragile, so payback, bitch. Der synes du lige, du skulle give ham lidt payback, hva'? Jeg har ikke nok attack speed. Men har du også en 4-8 score? Han kigger på den forkerte, han kigger på min score. Nej, 4-8. What lol, så havde vi præcis den samme score. Lol. Philip, hvad er en attack speed AP item udover Rage Blade? Fordi det er den eneste, jeg kan se. Og Nashus Tooth, selvfølgelig. Er der noget andet? For jeg kan simpelthen ikke se det. Enten så er jeg blind. Send me to battle. Use it well. It's over. The forest protects us all. Thank you, Bob. Woohoo! I don't care. Jeg er ligeglad med, om jeg ikke fik ham. Ja, I don't care. Jeg skulle have lose mig alligevel. Jeg sagde sgu da lose, om jeg fik det eller ej. Gawk at this! Gnære. The shadow approaches. Behold. Perfection. Be protected. Prøv at se, hvad jeg skrev. Det kan ikke nå. Jeg skrev, you play set, it's not bad, it's fucking sad. Så? Det var da bare en god episode, man lige skal... man skal bare lave en compilation af bare det, vi skrev til ham.